Er sådan sjovt eller morsomt? Thank you.
Så da spiller de sånn? Altså. Ja. Og så kommer ventilene, og så kommer til det. At gøre. Månen, den,
Med månen, månen derop. Jeg kan se formen nu her, og så månen der er derop, at den, den. Det ved jeg ikke. Stresset. Ja. Hvis man begynder at presse med luft og ikke. Jamen, hvor kommer stressen? Hvor kommer stressen? Hvorfor kommer der stress? Jamen, det er tilhørende og mig selv. Nej, ikke tilhørende, det er mig selv, som skaber stress.